Is that a Supra? Is that a Supra? Den er fucking fed! Is that a Supra? Is that a Supra? Jo, og velkommen til BF Lifestyle. I dag, der skal vi ud og prøve en rigtig fed bil, og noget som jeg ved, at I derude er helt vilde med. Vi skal nemlig ud og prøve en Supra. Den blå Supra, som har været med i en af mine tidligere videoer, den skal vi altså ud og have en tur i dag. Og jeg tænker lidt, at vi lige prøver at ringe til Mikkel for at høre, om han ikke måske vil med ud og prøve den her, for Mikkel han er helt vild med Supra. Det er hans drømmebil. Så lad os lige give Mikkel et kald og høre ad, om han vil med ud og prøve den Supra her. Yes, vi giver lige Mikkel et kald her. Goddag Mikkel. Goddag. Hvad så? Hvad laver du? Jeg ser lige at sidde lidt film. Ser film? Fed nok. Hvad... Kunne du tænke dig at komme herud og prøve noget fed bil igen? Ja. Yes. Fedt. Jamen kommer du ikke bare hjem til mig så? Jo. Vi skal ud og prøve en Toyota Supra. Ja. Er du klar på det? Fucking fed. Yes. Jamen det er jord, Mikkel. Du kommer bare hjem til mig så. Yes. Det er godt. Vi ses. Hej. Så er Michael altså kommet i den her super fede Supra, han har. Og er du klar, Mikkel? Yes! Det er jo din drømmebil, vi skal ud i nu. Er den fed? Så, og Mikkel, han skal... sådan en Supra her, det er jo egentlig oprindeligt kun lavet til, der skal sidde to indeni. Men der er bagsæder i, der er så ikke så meget plads. Men vi prøver lige at smide dig om. Og se ad, om det ikke går. For du skal også med ud og prøve den, det er helt sikkert. Faktisk en lille sjov historie, det var, da jeg var over at hente den allerførste Supra, der var vi fire personer over at hente den. Og der sad mig og min kammerat, der var jeg jo kun 16, der sad mig og min kammerat altså omme på bagsæderne, og havde de her ben her, jamen stort set helt om i forruden for overhovedet at kunne være her. Fire personer i en Supra, og der kørte vi altså omkring 5 timer i England hen til færgen. Det var en sjov tur, det må man sige. Det er i hvert fald noget, man husker. Men lad os lige komme ud og prøve den her super fede Supra her. Det er noget, jeg har set frem til i rigtig lang tid. Faktisk lige siden, at jeg så den op ved Heine, som laver min Supra. Det er jo her, vi har set Michael Supra her. Michael han har også haft mere end én Supra. Men nu har han altså fået fat i den her super flotte Supra her. Og det er jo også en vanvittig fed farve til en Supra. Det er faktisk ikke så tit, man ser Supra i en blå farve. Så super fedt. Det er første gang, jeg har set, der har det der. En ting, der virkelig kendetegner den Supra her, det er det her dual-lock-kit, der sidder på. Og dual-lock-kittet, der kan du se forskærmene. Forskærmen her, den er faktisk noget bredere end den originale forskærm. Og så passer dual-lock forkofangeren rent faktisk. Tit når folk de har en Supra så, og har den her dual-lock forkofanger på, jamen så kan du se, at dual-lock forkofangeren her, den stikker en smule længere ud end forskærmen. Men det er altså et komplet dual-lock kit, der sidder på den her, så alle linjerne, de liner rent faktisk op. Så jeg tror faktisk, det er det eneste Supra herhjemme i Danmark, jeg har set med et komplet kit på. Det er altså super, super lækkert. Det her, det bliver virkelig sjovt, Mikkel. Og du skal sidde derinde. Må jeg lægge på langs? Det kan godt være, at det er den eneste måde, der er plads til derinde. Det kan godt være, at Brian kan sidde lidt frem, han er... Sædet kan komme lidt frem, så tror jeg, kan være der. Der er ikke meget plads.
Jeg er også race car jo, så. Ja, det er det. Du blev også helt, hvad det hedder, opstemt i telefon, da jeg ringte og sagde, at vi skulle ud på en Supra. Ja, det kan ikke blive bedre. Så prøv at se, hvad der Yes. Det er sgu da perfekt. Jeg sidder og spænder om, så. Der er god skål i, de sidder her. Må man sige. Ja, man sidder her. Ja, det gør man. Oh, ingen steder. Det er da heller ikke. Sæderne her, de er de standard eller nej? Nej, det er det. Ja, de er ikke. Det er vel Ricardo eller sådan noget. Ja. Jamen, skal vi se, om vi kan få gang i. Jeg savner bare min Supra, når jeg kommer ind i en anden Supra. Desværre så har jeg lagt syg nogle dage nu her, så jeg har bare helt vildt propper i ørerne. Så jeg ikke engang selv sådan, jeg godt hører den rumler sådan, ja. Ikke sådan. Nej, men man kunne godt høre, da du kom i hvert fald. Bare heste. Jamen, lige nu kører vi med omkring på det højeste tryk, jeg har lige nu, så ligger man på 60. Men med potentiale til mere, hvis man ønsker det. Så den har kørt med lige knap. Ja. Omkring 2 bar. Men jeg vil gerne køre lidt mere safe, og så ved jeg, at det holder. Ja, lige præcis. Jamen altså, der er jo heller ikke behov for mere, jo. Altså. Det er jo selvfølgelig en smagsag. Ja, ja. Hvis man er ude på noget bane, så er det sikkert lidt sjovere. Ja, ja. Det lyder godt sådan en, hva'? Helt vildt. Det er musik. Ja, det er det. Ja, hvad er det, 4 tommer eller hvad? Ja. Så er problemet, når den har sådan en stor turbo, som den har, så skal den sammen have nogle omdrejninger før. Ja, ja. Ja, for det tager ordentligt fat. Ja, ja. Ja. Men bare det med, man kan jo høre turboerne lige synger. Ja, ja. Det lyder ja, altså... HKS turbo der, den har jo det der røg for den der lyd, der kommer med. Ja, lige præcis. Når først man har haft Supra en gang, så er det så svært at undvære det. Ja, jeg tænkte, du havde prøvet det, og... Så skulle jeg tage prioritet lidt anderledes. Det gik ikke sådan? Nej. Det mangler sgu noget at gå og nolle lidt mere. Ja, altså når først man har haft en Supra, så er det ligesom om, så får det bare et eller andet speciel plads i en. Det gør det. Det er svært at slippe, ikke? Det er, men det er tidskrævende, når vi skal prioritere det. Så er det også, så er det også meget hyggeligt at gå. Ja, helt sikkert. Det er også et frirum, det gør, man kommer ud. Ja, det er det. Absolut. Der er bare få biler, der lyder så godt som en Supra, når turboen den først kommer. Nej, yes, jeg vil næsten sige, at der er ingen biler, der lyder bedre. Nej. Når først kommer op i det tryk der, så... Man savner sin Supra, når man er ude i sådan noget her. Det er fandme forståeligt, ja. Det begynder virkelig at krible for at få den hjem igen nu. Den første tur, den er altid. Ja, den husker man altid. Det er altid bare noget helt specielt. Ja. Det er også derfor, at tit, når jeg køber bil, så køber jeg dem i udlandet. Fordi turen hjem, for eksempel fra England eller Tyskland osv., den tur hjem, det er bare et minde, du har resten af dit liv. Ja. Og det synes jeg bare, det husker man bare altid. Vi fyrer os lige op for noget launch control her. 20 step. Det skal vi sgu lige ud og have noget video af. Woo! Yes! Det er fandme musik! Det lyder godt. Der kommer lige en flamme derude.
det her. Og bare lugten, ikke også? Ja. Det har bare den helt rigtige duft. Ja. Sådan noget der, når det lige bliver krudtet af. Det er faktisk lige fed nok, så jeg skal også lige have Brian fra Fantasy Tuning til lige at... Lige at justere lidt. Ja. Men for, så får man fandme ondt i røv her. Så du sidder ikke så godt, eller hvad? Nej, jeg kunne se bedre. Jeg elsker det der. Ja, det er bare fedt. Det er altid der, hvor der er også masser af det smukkeste i vin. Ja. Hold nu kæft. Men den trænger lige til en gang polering, ikke? Så står den sådan rimelig skarp. Men det er jo noget, der har kendetegnet den her bil, tror jeg, igennem mange år, at den har haft det her motor. Ja, det er helt sikkert. Så... Det er også bare clean, altså. Det er der er virkelig brugt mange timer her. Det er der. Er der galt luft i det? Også bare alle hullerne, ikke også? Er lukket i den. Spar lidt ud, ja. Ja. Er den igen før? Så der er nogle ting, jeg ikke... Selv synes jeg, vi har lavet, som de har lavet, dem der havde haft det før, ikke? Så det lavede det selvfølgelig om. Ja. Ej, jeg synes, altså sådan som det er nu, der er det fandme, der er det bare flot. Ja, den er nem at komme til at arbejde på. Ja. Ja, der er plads. Jeg elsker den detalje der. Den der med, der er, du gik ind til tænder. Nej, men det var der ikke. Nå, den har jeg, det har jeg selv fået lavet også, det her. Så okay. Kommer der selvfølgelig en anden rem på, som her snart. Når den så kører, man kan se de bevægelige dele derinde. Ja, det er det der. Jeg skal have fat i sådan en her på en dag. Det bliver nok svært for mig, men... Der kommer nok et tidspunkt, hvor den skal sælges. Så bare køb den her, Mikkel. Det er villig til i hvert fald. Ej, den er fandme meget flot. Det er den. Der er gjort noget ud af det. Det er det eventuelt. Så det er bare om at få det vedligeholdt. Ja. Så godt som muligt. Hvad siger I, folkens? Derude? Kan I lide den her Supra her? Skal vi have nogle flere Supra ind på kanalen? Jeg kender jo en del, der har de her Supra her. Så når min Supra den er færdig på et tidspunkt, jamen, så tænker jeg da, at vi laver et eller andet Supra-træf. Og en masse fed video med det. Ud og køre en masse og gå rundt og kigge på en masse Supra. Og gå alle sammen igennem for at se de her Supra, der er hjemme i Danmark. Er det noget, I kunne være interesseret i? Kommenter ned i kommentarfeltet. Yes. Så det er sidste tur i år? Det er sidste tur i år. Det bliver en lang vinter. Det bliver en travl vinter. Ja. Så, men... Det skal nok. Og så det gode ved sådan en bil her, det er, at så har man vinter, man går rød, men så kan man nå at glæde sig igen. Ja, ja, lige præcis. Og tilbage til, at så bliver det forår. Det er faktisk det, der er rigtig fedt, ved at man ikke går og kører i det hele tiden, ikke? Det er det der med, når man så stiller det ind, så når du kommer ud og kører i det igen, så har du bare en helt ny glæde i det igen. Fuldstændig. Ligesom når det er første gang. Ja, det er godt. Tak for i dag. Godt. Vi ses. Ja, tak for turen. Er den fed? Den er fucking fed! Den er fucking fed! Is that a Supra? Ja, okay, det skal vi lige have. Okay, er du klar? Is that a Supra? Is that a Supra? Wow! Is that a Supra? Supra? Is that a Supra? Åh, Supra, det bliver man aldrig nogensinde træt af. Mikkel, vi skal lige slutte dagens video af. Yes. Det gør man ikke, vel? Supra, det bliver man aldrig træt af. Aldrig. Vi vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk at subscribe. Og like den video her, så ses vi til. Næste video. Og meget mere i fremtiden. Fremtiden. Meget mere i fremtiden. Vi ses, folkens.